Velkommen til online PBX fra PAM.dk. Med en hosted PBX-løsning fra PAM.dk får man adgang til et online omstillingsbord, hvor alle opsætninger vedrørende ens telefoner foretages. Punkt nummer 1 er oversigten over, hvilke telefoner der er tilknyttet systemet, og hvilket lokalnummer den pågældende telefon har. Her er der tilknyttet en telefon, og jeg kan se herovre, at den lyser grøn, og der står registreret OK, hvilket betyder, at bordtelefonen er tilknyttet en internetforbindelse og har forbindelse til det online omstillingsbord og er klar til at modtage og foretage opkald. Med vores system kan din IP-telefon stå i Randers, den kan stå på Honolulu, den kan stå i Billund, den kan stå hvor end det nu måtte være. Bare den er tilknyttet en internetforbindelse, så fungerer den sådan som den er konfigureret. Så har vi et punkt, der hedder bylinjer, hvilket er en oversigt over, hvilke telefonnumre, som er indgående i systemet. Vi prøver at tage et af numrene her, som er et hovednummer, som er sat til at gå videre til et lokalnummer, og når vi holder musen over, skriver den til os, at den går videre til en åbningstid. Dette nummer kunne også gå direkte videre til eventuelt den telefon, vi så før, hvilket man opsætter indenunder og redigerer indenunder lokalnummeret, og kan her vælge at sige, om den skulle gå videre direkte til en telefon, eller om den skulle gå videre til åbningstider, som den gjorde i dette tilfælde. Man vælger blot, hvad man ønsker, og klikker Gem ændringer. Tredje punkt er telefonkøer. Telefonkøer benyttes så, at når der er ringet på et givet nummer, vælger man, at 3 eller 5 eller 1 telefon skal ringe, når denne kø er valgt. Det kunne være, at der var en salgsafdeling, hvor 3 telefoner er tilknyttet, og at disse telefoner skal ringe samtidigt. Så putter man dem på en kø, og så vil den ringe alle 3 telefoner samtidigt. Der er også mulighed for at tilkoble mobiltelefonnummer til en kø, således at kunden altid vil komme igennem til den givne ønskede kontaktperson eller kontaktgruppe, hvad enten det er en salgsafdeling, administration eller support eventuelt, eller hvad det nu måtte være. Dog skal det bemærkes, at de opkald, der svares fra en mobiltelefon, der betaler man selv for trafikken fra jeres system til mobiltelefonen, da den kunde, der ringer ind, ikke er klar over, at man ringer til en mobil, men de har ringet til jeres fastnetnummer. Åbningstider. Man kan opsætte så mange åbningstider, man nu måtte ønske, som kan angives på, hvilke ugedage den skal køre på, eller der kan opsættes en tidsbestemt. Det kunne for eksempel være omkring juledagene. Man siger, jamen der er fra en dato til en anden dato i en given måned, at der skal man inden for tidsrummet gå videre til et lokalnummer, og uden for tiden gå videre til et andet lokalnummer. I vores tilfælde her er der oprettet en åbningstid, som mandag til fredag fra 8 til 16 går videre til et lokalnummer, og uden for tiden kan gå videre til et andet nummer. Tastemenuer. Tastemenuer benyttes til at give kunderne en velkomsthilsen, hvor de får muligheden for at trykke 1 for salg, 2 for administration, 3 for support, eller hvad I nu måtte ønske at bruge tastemenuerne til. Vi kan prøve at klikke tilføj ny tastemenu, oprette et lokalnummer, vi kunne kalde 2000. Vi kan give den et navn, vi kalder tastemenu. Under 0, 1, 2 og op til 10 vælger man, hvad skal der ske, når kunden, der har ringet ind, trykker et givet nummer. Den kan gå videre til en telefonkø, som
som ringer på alle de telefoner, som er tilknyttet salgsafdelingen eller administration, eller hvad det nu måtte være. Man vælger blot hvilken en man ønsker og trykker opret, når man er færdig. Telefonsvarer. Telefonsvarer oprettes, så man kan give sin kunde en besked og give mulighed for at efterlade en besked til jer, som så vil blive sendt til jer som en e-mail med en vedhæftet lydfil. Talebeskeder. Talebeskeder benyttes til at give jeres kunde en besked, eventuelt om at de har ringet uden for åbningstid, men de er velkommen til at ringe igen mandag, hvorefter opkaldet afsluttes. Kunden har altså ikke mulighed for at indtale en besked til jer. Det kan også være en talebesked, man benytter ind imellem nogle af de funktioner, man har oprettet, og beder derefter, at talebeskeden er afspillet, systemet om at fortsætte til et nyt lokalnummer. Multividerestilling. Multividerestilling benyttes for at oprette et lokalnummer i systemet, som kan ringe enten på lokalnummer eller ringe ud på bynummer. Det kunne være et fastnetnummer et andet sted, det kunne også være en mobiltelefon. Telefonmøde. Telefonmøde benyttes til at oprette et lokalnummer i systemet, som interne brugere af systemet kan ringe til, men også eksterne brugere kan ringe til. Så det kunne være, at man havde en bylinje, så man havde et nummer specielt, man benyttede og sagde, at dette nummer går direkte videre til et telefonmødenummer. Så man kan altså aftale et tidspunkt med en kunde eller med flere ansatte i den samme virksomhed, at klokken det og det ringer man til det og det nummer, og så har man et fælles telefonmøde, hvor der kan være flere deltagere på. Ring mig op funktion benyttes, hvis nu man ikke har muligheden for at svare telefonopkaldene, hvis der er travlt i afdelingen, så kan man eventuelt efter 30 sekunders ventetid afspille den her funktion, der hedder ring mig op, hvor man giver kunden muligheden for at indtaste sit telefonnummer, som man gerne vil kontaktes på, hvorefter systemet sender en e-mail til jer med dette telefonnummer, så man har mulighed for at kontakte kunden efterfølgende. Ønsker du at se mere om systemet, så prøv vores demo på pam.dk. Der står demo-koder. Eller se mere om de tekniske oplysninger ligeledes på pam.dk. Skulle du have spørgsmål til systemet, er du meget velkommen til at sende os en e-mail eller ringe til os. Tak for din tid.